40 år blev Træskibssammenslutningen i år, og det blev fejret med et stort træf i Nyhavn. Foruden de mange skibe var også en række boder repræsenteret. Der er nogen, der har købt nye skibe og sådan noget lignende. Og så er det det, at de ikke får tid til at lave det. Så siger, jeg kommer med tovværket, og jeg kommer også rigtig til at lave det, lave splejsninger og hvad du skal lave i stand. Så vil jeg levere noget god kvalitet af superham, og det ligner almindelig ham. Man kan ikke se forskel på det. Jamen, tag noget, det elsker jeg at lave. Jeg er 23 år sprang i det jo, ikke? Først var der alle talerne. Vi ved, hvor meget at en god havn, og særligt når den bliver benyttet af så mange mennesker som i dag i et fantastisk vejr, hvor meget det betyder for os det gode byliv, at havnen er et attraktiv for byen. Det ved jeg, at rigtig mange af mine kollegaer, jeg faktisk også alle sammen, tror jeg, på Rådhuset er rigtig glade og stolte for. Og se nu her ud over havnen. Hvilket herligt syn. Smukke skibsgård og velholdte master, funkende mellem lakerede bomme og master, glinsende skinkeblokke i skøderne og 62-gårdende blokke, der rækker og strækker sig op mod den danske sommerhimmel. Derefter udnævnte Træskibssammenslutningen 4 både til historiske monumenter. Vi bevarer jo gamle huse, så det er jo også på tide, at vi begynder at bevare de gamle skibe, ikke? Og så kom det, alle havde ventet på. Sejlturen på Øresund. Christianshavns Kvarter fik lov til at sejle med Alexander og Rikke fra Lemvi. Jeg kan huske, da de lige havde fået den, der skulle skibet hjem til Lemvi, og de sejlede til Aalborg. Og så overtog jeg skibet i Aalborg. De skulle hjem på arbejde begge to. Så overtog jeg skibet og sejlede videre til Lemvi dengang. Og der lignede det en... Ja, det gjorde det. En møgbunker, og det er jo et smukt skib i dag. Det er det. Og så skal vi have en mand på om på skødet bag til. Det har været en hård omgang. Vi købte skibet i 2005, og så sejlede vi det første år i 2006, og så har den sådan set været under renovation lige siden. Så er bumdien. Det er bumdien, den hedder, og det er den også i år i den anden. Det her er faktisk den første tur i 5 år, vi har med den. Vi købte den for 6 år siden, og det er den første tur, den her. Og så hiver du. Du havde selv et træskib på et tidspunkt. Ja, det er jo det, han oplærte i. En galeage, Ursa fra Aalborg, med grønne sejl og verdensbomt her i træskibsflåden, på grund af de grønne sejl. Det er det ene skib i Danmark, der havde grønne sejl. Alexander startede jo med at sejle med Ursa som ja, 4-5-årig, 6-årig eller omkring. Og det startede med at have med på nogle dagture, og han blev hængende. Så hver sommer der var han med ud at sejle i nogle dage, en uge og 2-3 uger, sådan, efterhånden som han voksede til. Og han blev faktisk min bedste mand, når jeg var med på turene. Han kravlede ud i bovsbryd og lavede ting og sager, og op i masten, når der var noget deroppe at lave osv. Og det var vældig, vældig lækkert. Han var med på Limfjorden rundt mange gange, på Fyn rundt, kapsalæser mange gange. Så han har holdt interesse med lige heldigvis. Vi har været så privilegerede, at vi har fået en masse støtte fra Skibsbevaringsfonden, som har hjulpet os både med tegning og økonomiske midler. Så det er faktisk ikke så mange penge, vi selv har puttet i den, men altså, vi har puttet meget arbejdskraft i den. Hver aften, hver weekend, hver ferie i 4 år. Hvor gode forhold er der for træskibene i Danmark sådan helt generelt? Der er ikke ret gode. Altså det... Hvis man har et fredet hus i land, så har man en masse goder, man kan trække udgifter til vedligehold fra i skat, og man kan få nogle momsfritagelser, og der er en masse støttemuligheder. Men lige snart man rykker ud på vandet med nogle skibe, sådan, så er lige så gamle som husene, så forsvinder alle de muligheder. Der er det, der hedder Skibsbevaringsfonden, men de har, jeg tror, det er 2,5 millioner årligt,
at putte i de skibe her. Og sådan en som den her, den er der offret nær 2 millioner på. Så det forslår ingen steder. Og det her, det er et lille skib. Altså havde du et større skib, så koster det jo meget, meget mere. Så de har rigtig dårlige vilkår. Selvom det er en festdag, og vi synes, vi har nået et højt niveau af bevaring af, og et meget repræsentativt udvalg af gamle fartøjstyper, så er vi bekymret for fremtiden, fordi det begynder at blive svært at få det til at hænge sammen for skibsejerne, og vi synes ikke, vi har nok at byde ind med i form af støtte til restaurering og bevaring. Jeg kan godt nogle gange synes, det er mærkeligt, at man ikke i København vedkender sig, at det er altså en havneby, og vi har en havn, som... Ja, det er jo ikke Venedig, men det er næsten lige så spændende, og man kunne sagtens udbygge samfærdselen med vandbusser og vaporettoer og sådan noget, i stedet for at lægge broer, som i virkeligheden er en kæmpe blokade for en masse aktivitet. Jeg synes ikke, det er særlig smart med de der broer, må jeg sige. Og jeg har svært ved, altså... Men det kan også være, at vi har forskellige forestillinger om, hvad liv på kajen er. Men min forestilling om liv på kajen, det er, at folk bevæger sig på kajen, hvis der er noget at se på, som for eksempel skibe i vandet. Men der er broerne altså en hindring, det synes jeg. Hver bro er jo en hindring på vandet, så det synes jeg er en meget, meget dårlig idé. Jeg synes, det er et fantastisk miljø, der er i Christianshavns Kanal, og skulle man begynde at ødelægge det med broer, det synes jeg vil være meget, meget, meget ærgerligt. I kan jo se Nyhavn med de gamle skibe, som, og det har man målt, er faktisk Danmarks største turistikon. Det slår langt Amalienborg Slot og Livgarderne, Jellingstenen, hvad som helst. Postkortet med Nyhavn og de gamle skibe, det er det, folk først og fremmest husker Danmark på. Er det rigtigt, hvad Kim Larsen han synger, at det er skibsfruen, der bestemmer? Absolut. Selvfølgelig er det det. Og kokken. Og jeg fungerer som begge dele.